Jeg valgte at blive elev i Netto, fordi at der er gode udviklingsmuligheder rent karrieremæssigt. Det er et fedt sted at arbejde. Det er et meget fleksibelt sted, synes jeg. Jeg synes, det er en rigtig fin arbejdsplads. Der er ligesom plads til, at man også kan være sig selv. Jeg valgte at blive elev i Netto, fordi det er et spændende sted. Der er altså udfordringer. Du sidder ikke bare nede på din flade hele dagen. Der er altså noget at lave. Det kan jeg godt lide. Sammenholdet i vores Netto-butik, det er som en lille familie. Det bedste, vi ved, det er at have glade kunder. Det vigtigste Netto, det er at have glade kunder. Det bedste ved at være Netto. Det bedste ved at være Netto, det er nok, at det ikke helt føles som en arbejdsplads.